touch my tra-la-la. My ding-ding-dong. Og velkommen til The 4664. Vi tænkte, vi lige ville lave en hurtig video og sige mange hundrede gange tak. Plus en. Mange hundrede gange tak, plus en for 101 subscribers. Det er fuldkommen sindssygt, at vi er nået det. Altså, min hjerne, der så 100 subscribers, den så nogenlunde sådan her ud. Med de 100 subscribers har vi derfor også tænkt os at blive YouTube-partnere. Og så har vi også slettet de fleste videoer, som indeholdet, eller alle videoer, der er indeholdet tredjeparts indhold og copyright. Der er en anden special på vej end lige den her, fordi vi vil bare lige sige igen 100 mange gange tak, fordi at I gider subscribe til os og se vores video. Det betyder virkelig meget for os. Vi skal også tage forbund af vores hjerte. Tusind tak, fordi I gider se vores videoer. Der er en anden special på vej. Hvad det er, hvad det går ud på, kan vi ikke fortælle lige nu, men det finder I ud af til den tid. Ja, vi kan i hvert fald sige, at det er noget, vi har talt et stykke tid om. Vi taler et stykke tid om det, og det tager lidt tid at lave, så I må lige vende lidt på det. Men det skal nok blive godt, tror jeg. Det skal nok blive rigtig godt. Men for at fejre det endnu mere, så har vi planlagt en livestream til næste uge. Der vil komme en video, der forklarer lidt mere om den senere hen, så vi ses til den tid. Så se senere, dværggrise. Åh, for så god dværggrise i dag. Kæft, du ligger. Bare lige lade noget. Bare for at få noget fest ind under. Nej, så kan vi måske sådan... Okay, lige et øjeblik. Sådan der. Men med de 100 subscribers, så har vi også planlagt at blive YouTube-partner, så derfor har vi... Nej, for helvede! Så med de 100 subscribers har vi derfor planlagt at... Nej, for helvede! Så med de 100... Den lugter af mandehørm. Sådan fin. Det stinker. Okay, så skynder jeg at sige det her. Er du klar? Bare tag en dyb indånding. Okay, jeg skal lige have noget. Hvorfor gjorde vi ikke det? Hvorfor gjorde vi ikke det før?